Det er et godt tidspunkt nu. Hold nu kæft, Frank. Jamen, vi gør det! Så gør vi det! Det er okay. Ja. Det er helt vildt, hva'? Jamen, det går stærkt. Ja, det gør. Det er pingpong. Ja, ja. Så gør vi! Ja. Nu er det jo en. Ja. Så er der lined op. Hold da kæft. Jamen, skål. Skål. Hold da kæft.